Må få mine arme unge. Hej, hej! Hej! Det er Gina, det er Gina! Er det klar? Hvad er det, der bare så meget? Hvad skal det her til nærmest bord? Ja, jeg er med kål, du, ja? Jeg må have zaten, jeg kan måske det stier. Det er en i gås i bort. Det er sin kaffe, bror! Jeg skal få det, der kan I stå. Ja, Får ni med huvudet? Det är tur, hej! Hej, Tess! Det är du, man, som har kommit och skurrit på torget! Hej, hej! Vad sa bilen med det?